Hvor længe er varigheden af denne øvelse? Hvor længe er varigheden af denne øvelse? Forløbets varighed er 3 måneder. Forløbets varighed er 3 måneder. Alt forløb efter planen. Alt forløb efter planen. Han forkastede planen. Han forkastede planen. Jeg opfordrede kollegerne til at forkaste det forslag. Jeg opfordrede kollegerne til at forkaste det forslag. Jeg opfordrer parlamentet til at støtte forslaget. Jeg opfordrer parlamentet til at støtte forslaget. Han afviste mit forslag. Han afviste mit forslag. Hun afviste indbydelsen til min fest. Hun afviste indbydelsen til min fest. Indbydelsen må være gået tabt i posten. Indbydelsen må være gået tabt i posten. Hun har tabt en sko. Hun har tabt en sko.